Nu kommer det første forsøg. Kører vi. No! Næste. Det var langt fra. Er du klar? Der er ikke plads til dem alle, jo. Jeg var ikke for mig til at grine, at vi kan lave trick. Ui, man! Anden gang! Det er for nemt! Jeg har ikke kommenteret at grine, at jeg skal lave trick. Ui, man! Anden gang! Det er for nemt! Hvad er det? Jamen, jeg vidste, der kunne. Hvad er det heldigt? Jeg vidste, der kunne. Fordi jeg har ikke meget mere tid, nemlig. Så du, hvordan den kørte rundt om hullet? Hvad? Jeg skulle tro, at jeg ikke lavede andet.